hoppe på. Der er hop, man hopper sådan her, hvor benet går bagud. Hvis man hopper, så går benet bagud, og så kan man hoppe, hvor benet går foran. Og hvad er forskellen på de to? Hvad er det, man træner, når benet går bagud? De muskler, man... Hvad siger du? Vi træner jo benet. Baglår og forlår. Så hvad er det? Baglår. Godt. Hvad er det lige nu? Hvad er det, vi gerne, når vi gerne vil hoppe, så vil vi gerne kunne hoppe hvad? Højt. Højt? Okay. Hvad for en af de der måder hopper man højt på? Foran. Godt. Nemlig, når vi hopper op. Så knæet op under. Man kan eventuelt holde det andet ben her. Kig her. Hold benet her, sådan, så når man hopper, så skal det her knæ lige så højt op som det her. Så du skal op ved siden af det der. Øver vi på at hoppe langt? Nemlig. Så vi hopper den vej der, og vi hopper den vej der. Første, der hopper vi herover. Nu skal vi nok lige gøre lidt længere til her. Det laver vi den anden, så der hopper vi med benet bagud. Okay? Ja. Hopper ret til. Få bøjet knæene mere, kom. Det kan jeg godt bøje. Det handler ikke om at gøre det hurtigt, vel? Det handler om at gøre det rigtigt. I har god tid, så I bare kan arbejde. Det forstår jeg ikke. Det der, prøv at bøje det ben der. Det her knæ skal lige så højt op, som det der er nu. Du kan knippe det her, Sonny. Prøv så højt op, du kan. Det er derfor, I skal ikke gøre det hurtigt. Prøv at knæde bagud, Markus. Benet bagud, når du hopper. Sådan her, når du hopper. Der ja, nemlig. I har god tid. Det er også, det handler om at gøre det korrekt. Ej, Marius. Hele tiden. Og det er pisse hårdt, når man træner de muskler, man skal bruge til at hoppe langt og højt. Værsgo. Nemlig. Det er skide godt, det der. Så bøj det så meget bagud, du kan nå. Ja. Det var rigtigt, sådan her. Det var rigtigt, så det tager udgang. Godt, Markus, du går lige tilbage igen. Nu venter bare lige to dig. Lige omvendt her. Det er den måde, du hopper her. Det er perfekt derovre. Her, sat benet op til siden af. Der skal du få et ben fremad, det du hopper. Nej. Ned. Op i luft. Det du hopper, det skal du få op i luft. Du tager det sådan her bagud. Det skal du gøre derovre. Prøv lige at køre den igen. Lige omvendt. Ja, lidt der. Ned op under maven. Han mår. Ja. Nemlig. Og så gør det om. Det er gået. Der ja. Ja, den er lidt svær. Der ja. Ligesom i skolen, der pirker med alt og se det. Nok, ja. Præcis. Kør. Værsgo. Nej. Opvendt. Ja, fortsæt. Ja, det er mærkeligt. Fort, skip. Nemlig. Fort. Og skip, kom. Sæt af på højre. Den vej over. Der er for mange af jer, der sætter af på venstre, og I har kraftigt ved at ryge helt herud. Okay? Og højre ben. Nemlig.